Det er ikke fint. Det er ikke fint. Det må jeg hjælpe dig lidt. Mor, Ja. det er ikke fint. Nej, er det også til dukken? Det gør den. Ja. Stol. Det er stol. Mm. Kom igen. Se. Nej, så kan vi så der for mad. Hvad? Det gør det. Ja, Det gør det. det var til dukken, ja. Ja, så kan hun få mad til, og bare det er godt og mad. Godt tænkt. Det er mad. Ja, så kan hun få mad. Fiskum. Og fisk. Flødeskum. Flødeskum, nå ja, flødeskum, ja. Og så skæg. Og så en ske. Ja. Nå, så må du bare finde en ske. Ja, det kan da være, hun er tørstig. Ja, det er da rigtigt. Og så vand. Ja, hun var nær gået uden at hælde vand i. Ja, det var godt. Hun gik jo lige tilbage. Nå, hvor er det godt. Så er der værsgo. Værsgo. Værsgo, Bibi. Ja, nu er du på vand. Værsgo, gør det. Værsgo, Ja, værsgo. gør det. Værsgo, dukke. Og hvad er det, vis? Ja, men der kan man spise. Det er flot. Ja. Anders, vi har en masse julegaver endnu. Vi skal have åbnet. Er der flere pakker? Hvem tror det er til? Det